Velkommen til Blindsmagernes julekalender. Hver dag i december smager vi en ny vin. Alle afsnit er optaget samme dag i champagnekælderen i København. Vinene er leveret af H.J. Hansen, L'Esprit Divin, Ekstra Bryt Vinimport, Otto Sunsson og champagnekælderen. I videobeskrivelsen kan du se, hvilke vine vi drikker og hvor de kan købes. Skål og glædelig jul. Nu kan jeg faktisk godt mærke, at jeg er fuld. Det er faktisk nu den sådan, den der Tempranillo, det var, puh, ja. Den, ja. Er det ikke rigtigt? Det er som om, den lige, skyder lige en af. Den lige boostede den lidt der. Ja. Velkommen indenfor til 17. december. Jeg sked lige i bukserne der. Det skal du ikke. Det var bare en dum... Det er ikke lige her, du skal have det, Frederik. Nej, jeg kan godt mærke, at det var tørt nok, det men det var lidt... bare ærgerligt, fordi jeg ikke gjorde sådan her, mens du lavede introen. Så vi bare kunne tage den om. Velkommen til 17. afsnit af Blindsmagernes julekalender. Jeg hedder Henrik Lehm. I siden af mig står Frederik Ørbæk, tidligere gæst af vores fremragende podcast, og min medvært Philip Nordstrand Nielsen. Vi står stadigvæk i... en kælder i København, nærmere betegnet champagnekælderen i København. Og Frederik, vi har haft tre rødvinestreg her de sidste par dage her, ikke? Det er en tungere end det andet. Det bygger ligesom op. Ja. Det har været en mundfuld for jer. Det må man sige. Hvad skal der ske nu? Så enten så serverer du Opus One. Så gerne. Eller... så skal vi en helt anden retning. Okay. Vi glæder os. Så må vi jo se, hvad jeg har fiflet med derhjemme. Ja. Jo, derhjemme. Det er jo jer, der har stillet mange vine til rådighed, og så har jeg skulle sætte en spændende rækkefølge. Ja, det har jo været det synes jeg faktisk, jeg har kommet nogenlunde i mål med. Jeg synes, det har været en flot rækkefølge indtil videre. Det vil der er jeg ikke nogen vine, der har taget over på nogle andre, eller nogen, der har udslettet... det næste, eller synes noget? Jeg også, du bliver meget sådan retorisk i din måde, ligesom. Okay. Jamen, så lad os da komme ombord i næste. Ja, det bliver sgu for meget snak. Ui. Ej, lyden er sådan en... Det er bare en meget avanceret skrueprop. eller skruelåg. Ja, det vil være en svinestreg. Er det for meget? Hvis man kører sådan et skru... Det var sådan kontrolleret. Det glæder mig til. Så er vi hjemme. Jeg glæder mig. Skal vi se, om vi er hjemme? Sikkert er en mus, hva'? Det må man godt nok sige. Mus. Er mus. Skal vi lige starte med livsskolen? Ja, skal bare lige. Nu er det trods alt 17. december. Der er ikke så lang tid til jul. Og stresssymptomer derhjemme, ikke? Og der er det jo. Okay. Et godt råd, ikke? Bestil dem på nettet. De der gaver der, og så få dem leveret. Fordi det så vil bruge tiden på at lave en god sovs. Mm. Præcis, og finde en god rødvin og sådan noget til juleaften. Ikke? Eller øl. Det ser jeg ikke. Men synes jeg også, det bliver kontroversielt. Der er også nogen, der drikker champagne til julemaden. Det kunne jeg godt tænke mig faktisk. Ja. Det apropos champagne. Ja. Apropos. Ja. Så får vi jo en noget mere afdæmpet champagne, end de tidligere vi har fået. Ja. Og det, men det er jo også mange afsnit siden, så der har løbet meget... Tempranillo under. Men der er da godt, der er godt med kage på den her, ikke? Masser af kage. Croissanter og... stadigvæk, det er sådan den der mindre ekstroverte stil. En sindssyg mus. Altså, kæft for den bliver ved med at boble, og den er super ung og frisk, og den er meget lys i farven, og... ja, ikke sådan... jeg ved... nu er jeg sådan lidt... men altså... Der er lidt gylden. Ja. Skal vi ikke stå ved her og blive uvenner, selvfølgelig? Så tæt på jul. Okay. Citron, fromage, kage, bagværk, brioche, toast. Mm. Hvis det her ikke er blanc de blanc, så går jeg bare. Altså, behøver jeg ikke, så behøver jeg ikke. Jamen, det gør vi enige om. Så tager du den bare solo herfra, altså Frederik. Det vil jeg bare sige. Du går blanken ud nu. Blanken ud? Altså du går blanken ud nu. Jeg går blanken ud nu. Ja, det gør jeg. Det er meget sjovt. Men? Ja, det er... men det er den, svært. Men der er masser af dybde også. Ja, altså, det er ikke bare en razor sharp blanc de blanc, det her. Det er det altså ikke. Det er det ikke. Ej. Der er noget dybde, der er noget modenhed, hvis det er, ikke?
slet tutti frutti. Frederik. Og hvad er det clue for, tutti frutti? Det skal jeg jo næsten ikke sige højt. Nej. Det er altså, noir. Det er noir. Det er Pinot Noir. Nej, jeg synes bare, den okay, for mig har den et ung, slankt, rent udtryk. Enten er det moden slash gammel Chardonnay, eller så er det forholdsvis ungt Pinot Noir. Fordi den har noget bredt. Nu laver jeg bare den helt klassiske sommelier-ting med lige at køre bredt ud. Og så lige omfavne alt, og så sige, jeg har, og hvis det er forkert, så har jeg sagt det. Jeg tror, det er assemblage, og jeg tror, at det er i nogle årgang, jeg tror, det er 2012. Okay, jeg siger assemblage, eller en vintage. Ja, det er også godt både. Det hedder mig også safe bet. Og jeg siger en tredjedel eller hver. Kan den slå? Nej. Kan den slå Bruno Michel? Nej. Jamen, så lad os finde den frem. Tutti Frutti. J.M. Goulard. Pinot Meunier. Nej. La Charme. Og så er det simpelthen en underlig bagetikette, hvor man kan se, at det er 2011 og 2010. Dosagen er 6 gram, det vil vi kalde Brits. Du sagde 12? Jeg sagde 12. Jeg synes jo, der er en interessant information på den her bagetiket, i form af, at altså, tirage, eller det de på engelsk kalder bottling date, er februar 2012. Det vil sige, at 2011-årgangen, der er høstet i efteråret, har ligget relativt kort tid på fad. Ja. Men 2010-årgangen må immervæk have ligget noget længere på fad, fordi der står, at den er vinificeret i fad, og fudre. Mm-hmm. Så noget af den har fået en del fadekarakter osv., og så er den så degorgeret for en 15 måneder siden. Så er det fad, der ligesom giver den der tyngde og bredde på den her? Ja. Aha. Men jeg bliver aldrig klogere på det der champagne, men altså, det smager godt. Det smager pisgodt. Og så krummer det ikke i sengen. Nej, det er meget sjovt. Skål på det. Skål på det her afsnit 17 her. Vi ses i morgen til endnu et skønt afsnit. Godt lige med danser, masser af råbrød. Sur dej.